Fosfor er en kritisk, men begrænset ressource for vores fødevareproduktion, som lige nu forvaltes uholdbart. Og samtidig kvæler det samme stof vores søer igennem alger og blomstringer. Men hvad nu hvis vi kunne løse begge problemer på én gang ved at omdanne det forurenede søslam til en værdifuld gødningsressource? Det er præcis det cirkulære potentiale, som den her artikel den undersøger. Artiklen her den er publiceret i Sustainable Environment af Sina Hassler og et forskerhold fra SDU og KU. Den placerer sig i krydsfeltet mellem ferskvandsbiologi og cirkulær økonomi, og studiet bidrager altså til diskussionen om, hvordan vi kan gøre sørestaurering mere bæredygtig ved at anvende det sediment, som vi fjerner for at redde vandmiljøet. Og det store spørgsmål det er, kan planter optage den fosfor, der er bundet i sedimentet, og især når den er bundet til jern? Forskerne de udførte et kontrolleret vækstforsøg med byg, hvor de sammenlignede almindelig kunstgødning med både råt søsediment og specifikke jernfosfater som vivianit. Og ved kemisk at fjerne jernfosforen fra en del af sedimentet, kunne de isolere præcis, hvilken rolle jernet spiller for planternes vækst, og studiet leverer 3 afgørende fund. For det første så fungerer søsedimentet faktisk som gødning. Det øger altså både biomassen og fosforoptaget betydeligt. For det andet er det især den jernbundne fosfor, der er nøglen. Fjerner man den, jamen så falder gødningsværdien markant. Men den mest overraskende pointe er, at fosforen ikke flytter sig i jorden af sig selv. Det betyder altså, at rødderne aktivt skal låse fosforen op gennem kemiske processer i rodzonen. Og det betyder blandt andet, at da fosforen ikke spreder sig passivt i jorden via diffusion, jamen så mindskes risikoen for, at den bliver skyllet væk af regn, før planterne kan nå at bruge den. Dette gør sedimentet til en potentielt mere effektiv og langtidsholdbar gødning, sammenlignet med traditionel kunstgødning, som er mere letopløselig og derfor oftest fører til næringsstofspild gennem udvaskning. Artiklen her er altså vigtig, fordi den giver videnskabelig rygdækning til en cirkulær forvaltning af vores natur. Den viser, at vi kan mindske afhængigheden af importeret råfosfat ved at bruge det slam, vi alligevel skal fjerne fra søerne. Og så samtidig med resultaterne om, at den her sedimentgødning altså binder bedre til jorden end kunstgødningen, og derfor kan potentielt mindske udvaskningen til vandmiljøet. Det er altså ret vigtigt for vores akvatiske økosystemer. Når du læser artiklen, så læg især mærke til figur 3, der viser de her manglende diffusionsmønstre. Det er her, de går i dybden med den her plante-jord-interaktion. Og hold også øje med afsnittet om kadmiumdynamikken, som afslører, hvordan sedimentet faktisk kan hjælpe med at holde på tungmetaller. Læs videre, hvis du vil forstå, hvordan søslam kan blive en del af fremtidens bæredygtige landbrug. I finder linket til artiklen i beskrivelsen. God læselyst!